et godt humør. Efter min far har jeg fået den bedste arvepart. Jeg har fået et godt humør. Og hvem var min far? Ja, det kommer nu ikke humøret ved. Han var livlig og trivelig, fed og rund. Hans ydre indre ganske i strid med hans embede. Og hvad var hans embede, hans stilling i samfundet? Ja, skulle det skrives ned og læses lige i begyndelsen af en CD, så er det rimeligt, at flere, når de hører det, lægger bogen til side og siger, det ser mig så uhyggeligt ud. Jeg skal ikke have den slags. Og dog var min far hverken rakker eller skarpretter. Tværtimod, hans embede bragte ham tit i spidsen for stadens allerhæderligste mænd. Og han var der ganske i sin ret. Ganske på sin plads. Han måtte være forrest. Foran bispen, foran prinser af blodet, og han var forrest. Han var ligevognsk. Nu er det sagt. Og det kan jeg sige, at når man så min far sidde der højt foran på dødens omnibus, iført sin lange, sidede, sorte kappe, og med den sortbefrynsede, trekantede hat på hovedet, og dertil så hans ansigt, der livagtigt var, som man aftegner solen rundt og leende, så kunne man ikke tænke på sorg og grav. Det ansigt sagde, det gør ikke noget. Det bliver meget bedre, end man tror. Se, fra ham har jeg mit gode humør, og den vane jævnligt at gå ud på kirkegården. Og det er meget fornøjeligt, når man kun kommer der med et godt humør. Og så holder jeg adresseavisen, ligesom også han gjorde. Jeg er ikke ganske ung. Jeg har hverken kone, børn eller bibliotek, men som sagt, jeg holder adresseavisen. Den er mig nok. Den er mig det bedste blad, og det var den også for min far. Den gør sit gode gavn og har alt, hvad et menneske behøver at vide. Hvem der prædiker i kirkerne, og hvem der prædiker i de nye bøger. Hvor man får hus, tjenestefolk, klæder og føde, hvem der sælger ud, og hvem der selv går ud. Og så ser man så megen velgørenhed, og så mange uskyldige vers, der ikke gør noget. Ægte stand, der søges, og stævnemøder, som man indlader og ikke indlader sig på. Alt sammen simpelt og naturligt. Man kan så meget godt leve lykkelig og lade sig begrave ved at holde adresseavisen. Og så har man med sit livs ende så dejligt meget papir, at man kan ligge blødt på det, der så man ikke holder af at ligge på høvlspåner. Adresseavisen og kirkegården, det er og var altid mine to mest åndsvækkende spadserefarter. Mine to mest velsignede badeanstalter for det gode humør. Enhver kan nu gå ind i adresseavisen, men gå med mig på kirkegården. Lad os komme der, når solen skinner og træerne er grønne. Lad os gå mellem gravene. Hver af disse er som en lukket bog med ryggen opad. Man kan læse titlen, som siger, hvad bogen indeholder, og siger dog ingenting. Men jeg ved besked. Ved den fra min far og fra mig selv. Jeg har det i min gravbog, og det er en bog, jeg selv har gjort, til nytte og fornøjelse. Der ligger de alle sammen, og endnu flere. Nu er vi på kirkegården. Her bag det hvidmalede pæne gitter, hvor der indenfor engang stod et rosentræ. Nu er det borte, men en smule evig grøn fra naboens grav strækker sine grønne fingre derhen, for dog at gøre lidt stas. Hviler en meget ulykkelig mand. Og dog, da han levede, stod han så godt, som man siger, havde sit gode udkomme og lidt til. Men han tog sig verden for nær, og det vil sige kunsten. Sad han en aften i teatret for at nyde med hele sin sjæl, så var han rent fra det, når bare maskinmesteren satte forstærkt et lys i hver kæbe på månen. Eller luftsofitten hang foran kulissen, hvor den skulle hænge bagved. Eller der kom et palmetræ på Amager, kaktus i Tyrol og bøgetræer højt op i Norge. Kan det ikke være lige et og det samme? Hvem tænker over slikt? Det er jo komedie, og den skal man fornøje sig over. Så klappede publikum for meget, så klappede det for lidt. Det er vort brænde, sagde han. Det vil ikke fænge i aften. Og så vendte han sig om for at se, hvad det var for folk. Og
Og så han, at de lå galt, lå på steder, hvor de ikke skulle le, og det ærgerede han sig over og led ved, og var et ulykkeligt menneske. Og nu er han i graven. Her hviler en meget lykkelig mand, det vil sige en meget fornem mand af høj byrd. Og det var hans lykke, til ellers var der aldrig blevet noget af ham. Men alt er nu så viseligt indrettet i naturen, at det er en fornøjelse at tænke på. Han gik broderet for og bag og var anbragt i storstuen, som man anbringer den kostelige, perlebroderede klokkestreng. Den har altid bag ved sig en god tyk snor, der gør tjenesten. Han havde også en god snor bagved. En substitut, der gjorde tjenesten og gør den endnu bag en anden, ny, broderet klokkestreng. Alting er nu så viseligt indrettet, at man sagtens kan have et godt humør. Her hviler, ja, det er nu så meget sørgeligt. Her hviler en mand, som i 67. 20 år havde tænkt på at sige et godt indfald. Han levede alene for at få et godt indfald. Og så fik han virkelig et, efter egen overbevisning, og blev så glad, at han døde i det. Døde af glæde over at have fået det, og ingen nød gavn deraf. Ingen hørte det gode indfald. Jeg kan nu tænke mig, at han engang har ro i sin grav for det gode indfald, til sæt, at det var et indfald, der måtte siges til frokost, når det skulle gøre virkning, og at han, som død, kun kan efter almindelig mening komme frem ved midnat, så passer ikke indfaldet til tiden. Ingen ler, og han kan gå i graven igen med sit gode indfald. Det er en sørgelig grav. Her hviler en meget gærig madame. Mens hun levede, stod hun op om natten og miavede, for at naboerne skulle tro, at hun holdt kat. Så gærig var hun. Her hviler en frøken af god familie. Altid i selskab skulle hun lade sin sangstemme høre. Og så sang hun med i Mi manca la voce. Det var den eneste sandhed i hendes liv. Her hviler en jomfru af en anden slags. Når hjertets kanariefugl begynder at skrige op, så putter fornuften fingrene i ørerne. Skøn jomfru stod i ægte stands glorie. Det er en hverdagshistorie, men det er pænt sagt. Lad de døde hvile. Her hviler en enkefrue, der havde svanesang i munden og ulegalle i hjertet. Hun gik om i familier på rov efter næstens mangler, ligesom i gamle dage. Politimanden gik om for at finde et rendestensbræt, som ikke var der. Her er en familiebegravelse. Hvert led af den slægt holdt sådan sammen i troen, at om hele verden og avisen sagde, således er det, og da den lille søn kom fra skolen og sagde, jeg har hørt det på den måde, så var hans måde den eneste rigtige, for han var af familien. Og vist er det, at træffe det sig, så er familiens gårdhagene galet ved midnat, så var det morgen, og man også vægteren og alle byens uger sagde, det er midnat. Den store Goethe slutter sin Faust med, at den kan fortsættes. Det kan også vor vandring herud på kirkegården. Her kommer jeg tit. Gør en eller anden af mine venner eller ikke venner mig det forbruget, så går jeg herud, opsøger en grønsværsplads og indvier den til ham eller hende, hvem jeg vil have begravet, og så begraver jeg dem straks. Så ligger de der, døde og magtesløse, indtil de som nye og bedre mennesker vender tilbage. Deres liv og levned, set fra min side, skriver jeg ind i min gravbog, og således skulle alle mennesker bære sig ad. Ikke ærger sig, når nogen gør dem det for galt, men straks begrave dem. Holde på sit gode humør og på adresseavisen. Det der folket selv skrevne blad. Tit med påholdt pen. Kommer den tid, at jeg selv med mit livs historie skal indbindes i graven, så sæt som indskrift et godt humør. Det er min historie.